dag taget på besøg hos en af vores kunder, Luthi Conveying, for at høre lidt om, hvad de går og laver, og hvordan deres brug af vores kugle temperaturregulatorer har været med til at optimere deres arbejdsgang. Lad os gå ind og indstille. Jamen hej, og velkommen til Luthi. Luthi, det er en tysk virksomhed med sit udspring i Einbecken i Tyskland for 60 år siden. Og vi beskæftiger os inden for transportbånd og hele den industri med anlæg og alt, hvad der hører sig til. Vi har et støberi i PU-dele osv. osv. I Danmark der har vi et service site, det ligger i Næstved, hvor vi har 2 servicebiler kørende rundt. De er på udkald 24/7, så man ringer bare, hvis man har et behov. Og vi kan stort set assistere med alt, hvad der har med transportbånd. Om det er et gummibånd, et PVC-bånd, PU-bånd, transportkæder. Vi kan lave smedarbejde med lejer osv., så vi kan lave hele servicen på jeres anlæg. Jamen, opgaven den var, at vi havde en lidt ældre model pres til, når vi skulle vulkanisere vores bånd. Og styringen på pressen den var en gammel model, som gjorde, at der kunne godt svinge rigtig meget. Så det vi havde behov for, det var at få nogle styringer, som vi kunne montere, og som vi kunne bruge i forhold til, at vi skulle stille, hvor meget varme vi skal give den, og hvor meget tid den skal stå bage. Det har vi fået løst nu med styringerne fra jer af, som vi har bygget ind i en kasse, og bygget det om på den måde, at vi kan bruge styringen nu på flere af vores presser, hvor man kan sige, at nogle bånd skal have en højere temperatur og en kortere tid, og andre bånd de skal have en lidt lavere temperatur, men en længere tid. Så det, der har gjort det for os, det er, at vi har fået nogle styringer nu, som er rigtig nemme at bruge. En brugervenlig flade, hvor gør, at vi kan sådan set på ganske kort øjeblik programmere tiden og programmere temperaturen, og så står det og passer sig selv. Så når vi så har sat værktøj i gang med at arbejde, så kører det. Og jeg vil sige, at det er så nemt at bruge, så vi kunne tage, tror jeg, en hvilken som helst mand og sige, at vi skal lige have programmeret den ind til varme og til tid. Så nemt er det faktisk for os nu. Det har virkelig gjort rigtig meget for os, og sikkerheden i, at vi ved, nu har vi sat den, at vi rammer inden for temperaturen for nogle få grader, hvor den står og arbejder. Det har gjort rigtig meget for os. Trygheden i, at det virker, og trygheden i, at det tåler stadigvæk, at vi arbejder lidt hårdt med værktøj, uden vi skal ligge og spekulere på, at rammer vi nu inden for graderne i forhold til kalibrering og så videre. Ja. Det er også der bruger opgaven, det er også der bruger værktøj. Så da vi kom til at snakke om, at vi godt ville have noget, der var bedre, så Danny han er jo rigtig god til det her med at finde løsningerne, kan man sige. Og det var så også ham, der fik opgaven at sige, kunne vi ikke få bygget noget, der virkede? Og så var det så, at han gik på nettet og fandt en hos Jensen Elektrik, der kunne gøre i hvert fald spare med at finde nogle løsninger, der virker. Så den vej igennem, så er det faktisk Danny, der har kontakten indad til jer, som så får den rådgivning, og I har produktet, får vi det tilbage, bygger det, vi skal bruge, tester det, og så finder vi ud af, at det er lige det. Det virker for os. Så lige på det. Hvis I også har en opgave, der involverer temperaturmåling og temperaturstyring, så synes jeg, I skal ringe til Jensen Elektrik, så hjælper vi jer.